Hør, Anna, jeg har altså dobbelttjekket de tal. Ja, se det. Ej, lad være at sætte den i ordentligt artiklen. Jamen, undskyld, vil du ikke lige. Jeg har dobbelttjekket alle tal fra advokaten der, og de 570 kroner om måneden i varmen alene, det er simpelthen for meget. Vi har ikke råd til at bo i det her hus, det har vi altså ikke. De penge har vi ikke, og det er også for stort, det har jeg sagt, det huset er for stort. Men vi ringer da bare til nogle flere. Vi kan ringe til dit, eller vi kan ringe til Ole. Nej, det kan vi altså ikke. Jeg ved ikke, hvad der ved, Anna, glem det. Jeg skal ikke bo i noget kollektivt, det skal jeg altså ikke. Jeg bliver træt, simpelthen bare ved tanken om det. Bare ved... Jeg er også for gammel. Jeg har ringet til Ole. Keder mig, Erik. Der skal ske noget, ikke? Du snakker hele tiden. Du er så sød, når du gør det, og jeg elsker at grine af dig, men det er som om, jeg har hørt det hele før. Nå. Jeg trænger til at høre nogle andre sige noget snart. Ellers bliver jeg sindssyg. Prøv, det her kæmpe, fantastiske hus skal da fyldes med nogle fantastiske mennesker. Hvad er det for nogle helt fantastiske? Jamen Ole for eksempel. Ole er meget interesseret. Ole? Ja. Han har ikke haft det så godt længe, og jeg ved... Det ved jeg da godt. Ole, er der ikke noget fantastisk menneske? Du elsker det. Ja. Ja, som ven og som at se fodbold sammen. Prøv lige at forestille dig, hvad der ville ske. Det er spændende. Ja, altså. Kan man få lov at sove på det? Kom nu, gamle mand.